Ja, det var nu af den her weekend overstået. Hvad er status? Status har det været meget lærerigt, og jeg tror, det har været enormt lærerigt for vores drengehold. For jeg tror virkelig, de har fundet ud af, at der er en anden verden. På pigesiden synes jeg faktisk, at vi viser, at vi er bedre end islændingene, selvom vores pige 14 tager i dag. Fordi det var faktisk imod alle beregninger en skuffende indsats, de leverede. Jeg synes, de godt kunne have slået dem, ikke? Men det var så ikke lige dagen. Omvendt, så kan man sige, så slutter vi jo dagen af med et brag af en kamp, hvor vi vinder med 12 mål, kan jeg se, ikke? Altså, og vi spiller sublimt angrebsspil, og vi spiller sublimt forsvarsspil. Men der er også en grund til det. Jeg er nødt til at sige, at der er en grund til det. Det er det hold, jeg har arbejdet med længst på Færøerne lige nu. Er det landshold, som har været mest inde i en proces, der hedder at udvikle spillet, ikke? Det har de andre ikke endnu. De andre er debutanter, det tror jeg var inde på i går, men det her hold er det, der er kommet klart længst. Og så kan man så se i dag, at vores nye spiller, Siv, hun falder rigtig godt ind i spillet. Men hvis jeg skal fremhæve nogen sådan helt overordnet i den her kamp, så er det Katarina, hun spiller sindssygt god kamp, altså. Så det var meget positivt at slutte på den måde. Jeg vil dog sige, at vores drengehold i dag, de gjorde det meget bedre, end de gjorde i går. Og jeg synes, det var enormt positivt at se drenge 16, den attitude, de havde, da de spillede, specielt i første halvleg. Det, der var det store problem igen, ligesom det var med drenge 14, det var, at de havde svært ved at lave mål. Og at de skød, målmændene helt forkert. Og hvad kan vi så tage med os hjem fra denne weekend? Vi kan tage rigtig meget, fordi nu har vi jo taget dem på video, så jeg håber, at jeg kan få alle kampene. Men det er klart, at vi kan få en masse erfaring med, hvad det handler om at spille, når man spiller rigtig god håndbold, ikke? Vi kan også få den erfaring med hjem, at vi nok internationalt lige nu ligger højere på damesiden, end vi gør på herresiden. Men jeg har stadigvæk meget store forventninger til vores drenge 16-hold, fordi de møder et sindssygt godt islandsk hold. Altså det skal man ikke tage fejl af. Men de løfter sig betydeligt mere i dag. Drenge 14 er babyholdet lige nu, også i forhold til pige 14, fordi de mangler en masse ting endnu, og det skal vi hjem og arbejde med, og det tror jeg også godt, de er klar over. Men i dag, der dør de med brystet fremme og med støvlerne på, og der er 2-3 spillere, der får bundet arme og ben ind, eller hvad de gør. Det er et udtryk for, at deres indsats sådan mentalt og fysisk, den var meget bedre. Det var så denne weekend. Hvad skal der nu? Ja, altså det er min første, hvad skal man sige, embedsaktion her, når jeg kommer hjem. Det er, at vi skal have sørget for, at vores U14-landshold, de kommer op til at spille nogle flere kampe. Fordi der er ikke rigtig noget turneringer for U14, men så må vi sørge for at få skabt nogle tilbud til dem, så de kan blive ved med at komme ud og få de der oplevelser og udvikle sig, fordi det er jo lige det handler om, ikke? Men man kan også bare sige, at det er jo vores talenthold, som bare er de 14-15 bedste for talentholdet, der spiller på de der U14-landshold. Der er jo ikke nogen fra Danmark eller lignende, så vi har mulighed for at få hive godt nok fat i dem, ikke? Og det er også klart, at vores U17-piger og vores U17-16 drenge, de skal også ud og have noget med erfaring. Vi skal simpelthen have skaffet de midler i færøsk håndbold, der gør, at vi kan fortsætte det her arbejde, som nu har kørt i et 3/4 år, ikke? Vi skal blive vedholdende ved med at udvikle det her koncept.